Hold tungen lige i munden. Man skal hverken lide af højdeskræk eller tro, at man kan svinge sig let i højderne. Vi følger 2 stilladsarbejdere på farligt arbejde. Så selv forstanden siger stop. Stable lag på lag i utilregneligt flop. Tænk at turde tørre det som vi ikke tør. Tænk at kunne gøre det som vi ikke gør. Det er klart, at det er farligt. Altså hvis du falder ned fra stilladset, så er det farligt. Og så slår du dig eller dør af det alt efter, hvor langt ned du falder. Men det gør vi ikke. Altså vi er utroligt koncentrerede, når vi går og arbejder, og vi har haft inden for de sidste 10 år har vi haft 1 dødsulykke, og det er 1 for meget, men altså, vi går 400 rundt i København hver eneste dag. Og på stilladset, der passer vi altså på, at der så er nogle dumme uheld nede på lastbilen nede i bunden af stilladset. Det er jo så en konsekvens af, at vi bruger al vores koncentration op på stilladset. Det, at vi igennem et par år har haft 20 faldulykker, det er for mange. Men det er jo netop ikke folk, der falder ned fra 20 meter. Altså, hvis man falder 1,5 meter ned, står det også som en faldulykke. Og det er typisk der, folk kommer galt afsted. Meget tit, når vi piller stilladser ned, fordi man så har koncentreret sig en hel dag, så er man altså nået ned til bunden, og det kan så være 1-2 meter over jorden, og så er koncentrationen væk. Så jeg har heldigvis ikke selv prøvet at falde eller komme galt afsted på stilladset. Men jeg har set nogle af mine kollegaer, og det er selvfølgelig ikke sjovt, også selvom det har været, hvad skal man sige, små uheld. Men altså falder du 1,5 meter eller 1 meter, så er det rigeligt til at brække ben eller en arm, håndled, som kan præge en for resten af livet. Jeg har selv prøvet at glide på en konsol, altså et konsoldæk, som er sat under det vindue. Og det er lige præcis den, som man snakker om, at håndværkerne går og flytter på stilladset. Og der burde jeg have kontrolleret, når jeg vidste, at håndværkerne havde fat i det, om de nu havde gjort det ordentligt. Og der har jeg prøvet at glide 20-30 cm, men det er rigeligt, den fornemmelse, at man tror, at stillads, der står, det glider. Men ellers har jeg heldigvis ikke selv været udsat for nogen ulykker. Det er meget typisk. Nå, du skal nok have skilt på bilen, hva'? Det er flot, ikke? Jo. Det skal vi nok have Men I må jo bare hygge jer dernede på lastbilen, drenge. Skal du lige passe på det? Yep. Vi vil selvfølgelig ikke have, at der sker noget hverken med os selv eller med vores kollegaer. Og det er noget med planlægning, det er noget med at huske de rutiner, man engang har indarbejdet. Jeg tror, rutinerne er noget af det vigtige. Det er jo ikke noget, vi tænker over, det er noget, vi bare kan, noget vi gør. Men de rutiner, de betyder simpelthen, at der er sikkerhed fra første ende til sidste ende. Og det behøver ikke at betyde sikkerhed, skal man sige, så man ikke kan falde ned, men det er sikkerhed i det, du udfører. Vi er sikre i det, vi foretager os. Vi planlægger det. Der ligger ikke noget i vejen. Vi laver ikke noget overild. Hvis det måtte regne eller blæse, så stopper vi. Vi er ikke afhængige af de der udefrakommende faktorer, fordi hvis de spiller ind, så arbejder vi ikke. Men altså med hensyn til den med sikkerhed og hvordan vi passer på os selv, så er der jo mange, der spørger os, hvorfor vi ikke bruger seler, hvorfor ikke der hænger en line ned fra skorstenen, når vi går der og monterer. Men altså det vil faktisk betyde, at vi vil hænge fast i den snor, og hvis man forestiller sig, at man går hen af stilladset, mens man monterer, og snoren så hænger fast, og den bremser en, så vil man snuble eller blive revet omkuld. Og selvom der er snor på, hvis man ryger 2 meter tilbage
og ned i den snor, så, så vil du klaske ind i stilladset eller ind i huset. Så når vi går og monterer vores facadestillads, så bruger vi ikke seler. Det vil være mere en hemsko, end det vil være til gavn for os. Og derudover vil det faktisk, mener vi, være en større risiko. Det vil ikke være til nogen hjælp. Det er vigtigt, at vi ved, hvad vi foretager os, og ikke har en eller anden falsk sikkerhed. Ja. Du skal vel sikre dig selv lige lidt i hovedet og røv, hva'? Ja, det er man jo nødt til. Jeg har jo ikke snakket om, hvad du har tænkt dig at foretage med din røv, med de reklameskilte, du farer rundt med. Ja, det kan sgu da godt være egentlig. Fanden er det også noget lort, det her, mand. Da jeg startede i tidens morgen der, det er jo så nogle år siden jo, ikke? Jeg har sådan cirka 15 år i branchen, ikke? Og der blev jeg da kastet op på Bispebjerg Hospital. Og på de der tårne, der er ned mod Lærse Pakkerli, og det var sådan lidt voldsomt et eller andet sted, ikke? Der var sgu flere af de der kollegaer der vi havde kommet op der, og de står så og håner en lidt, og så siger til en, du vil tage den her stige der og sætte den ud på den yderste der, og der var så de der en 35 meter ned, sådan cirka, ikke? Der var måske indrømme, det var ikke fordi man var begejstret for det, vel, men man gjorde det jo. Og der gik så også en rum tid, ikke? Jeg tror et par måneder eller andet, så fik man en tilbagemelding fra dem, hvor det var, de sagde, nå, okay, det var sgu meget godt gået et eller andet sted, ikke? Altså klap på skulderen eller andet, og nogle af dem sagde ovenikøbet også, og det havde jeg sgu aldrig gjort. Og lige tænder de lidt tungere, de der 1 meter rammer der. De første del år, hvis man kommer ud på andre folks stilladser, især hvis det er over 16-18 meter, så har man sådan en sund respekt for, hvad er nu det her for noget, at det laver ordentligt. Det er lidt sjovt, fordi om du falder 10 meter ned, eller du falder 25 meter ned, så er det jo lige meget, men det er noget af det, man lurer meget på i begyndelsen. Jeg gjorde, og jeg ved også, hvor mange kollegaer de havde det på samme måde. Nu har vi det på en helt anden måde, når vi ved, at vores stilladser holder, og vi ved, at det vi har bygget, det er godt. Og ja, fornemmelsen det er den samme, om du er i 6 eller 10 eller 30 meter. Og for mange af os, når vi går derop, den store usikkerhed, det er, jamen jeg må ikke tabe noget ned i hovedet på min marker, eller ned i hovedet på fodgængerne. Altså det er den, man er nervøs for, at man skal tabe et eller andet, altså ens værktøj, eller en stump stillads, eller hvis der måtte ligge noget løst stillads. Det er det, vi er nervøse for. Vi er sikre på os selv, når vi går derop. Vane, rutine og en tro på både det, jeg laver, og det min makker laver. Det handler det meget om. Jeg tror, det virker. Skal vi lige have hegn på, inden vi holder fyraften? Vi har nogle få kollegaer, der ikke har, hvad skal man sige, ja, de kan nærmest flyve, altså de kan gå på hvad som helst, de er ligeglade. Men de fleste af os har den der fornemmelse af en sund respekt, og ja, altså, vi ved, det er farligt, hvis man falder ned, så det gør vi ikke. De få mennesker, som tror, at de skal ind og tjene penge, og det viser sig, at de er højdeskræk, det, ja, man kan ikke snyde. Altså, du går derop og opdager, at der er langt ned. Altså, vi har oplevet den gennem tiden, at nogen med højdeskræk har forsøgt, om så kunne man drikke et par bajer, eller man kunne snyde sig udenom, eller prøve at lave noget andet. Der er ikke noget at gøre. Altså, hvis du har højdeskræk, så er det ikke et arbejde for dig. Vi må nok indrømme, at vi har et job, som egentlig er sådan rimelig farlig, risikofyldt, kan man også kalde det, ikke? Altså, og det bevirker jo et eller andet sted, at vi har et tæt forhold til hinanden, hvor det er, at vi kører vel at mærke markersjak. Det fungerer lidt markerskab, ægteskab eller andet i den stil, altså sådan lidt tæt derhen af, hvor det er, at vi er rent faktisk meget tætte. Vi tænker de meget, meget ens tanker på en eller anden måde. Og det er vigtigt et eller andet sted, hvor det er,
når det er, vi har det her job, så lige så snart det bliver farligt, så skal vi jo tænke ens, fordi så risikerer vi, at vi render rundt og kaster tingene i hovedet på hinanden, eller tager dem i hovedet på hinanden, må man hellere sige, ikke? Og det er tillid. Det er det. Altså, vi skal sgu vide, hvad hinanden gør. Det er dejligt at høre. Ja. Jeg kan godt lide, når du værdsætter mit arbejde. Ja, det kan jeg godt lide. Bedste god. Det holder jeg faktisk meget af. Sådan. Jeg siger, at du kan lide det frem. Ja. Altså en gang imellem, så har vi jo vores ture, hvor vi roer lidt, tonen er lidt hård. Det må vi indrømme. Der er mange, der går forbi vores bil, eller når vi går og hiver op. Så kigger de og siger, hvad fanden er det for noget, man er de skide uvenner dem der, ikke? Det behøver vi rent faktisk ikke være. Det kan være, det er fordi opgaven er noget lort, eller det kan være fordi, at vi ikke lige forstår hinanden. Det kan også godt være, at der er noget på hjemmefronten, som egentlig også går og præger lidt en gang imellem, ikke? Og der bruger vi hinanden på en eller anden måde. Det gør vi jo nok. Altså, det kan godt være, at folk de ligger lige midt i en skilsmisse, så hænder det altså rent faktisk, at makkeren han ved det faktisk, før man selv ligger i den. Fordi både tonen ligger der til. Dernæst også, at makkeren måske har fået sagt de bevingede ord. Altså uden egentlig selv at være klar over det. Og så en gang så kommer drøftelsen også, hvor det er, hvordan går det egentlig derhjemme? Altså. Kan I ikke se at få handlet af og så videre, så starter mødet om 5 minutter. Så dem, der lige skal nå at handle, gør det nu, så vi ikke skal have det renderi, mens vi snakker. 5 minutter, så starter vi. Tak. Bygge op forsøg med eksperimenter i rør. Udfordring med plads til både at lytte og spørge. Tænk at turde tørre det, som vi ikke tør. Tænk at kunne gøre det, som vi ikke gør. Folk skal være meget specielle for at gå og bygge sådan noget lort her. Altså, vi laver jo sikkerhed til andre. Ja, vi starter jo fra bunden, men altså, vi tit og ofte er vi jo op over 20 meter i hvert fald, og der går vi jo ude noget som sikkerhed, og der skal man jo være lidt sådan. Man skal måske nok være lidt rødden en gang imellem, hvor det er, man så siger, okay, altså vi skal bare gøre det her, ikke? Altså vi skal sørge for, at de andre kan gå sikkert. Det er jo så vores job, det er jo også det, vi får penge for, jo, ikke? Men vi skal så også sørge for, at det er sikkert, og det er det, vi er stolte af, vil jeg mærke. Vi er stolte af, at vi kan gøre de ting. Vi er stolte af at være det, som vi er, rent faktisk. Stilladsbranchen er sammensat af en masse, skal vi kalde os, skæve eksistenser eller mærkelige mennesker. Jeg er jo pædagog med hjælp, inden jeg startede. Folk synes, at jeg var sgu en mærkelig en, der kom der havde passet børn. Der er nogle halvstuderede røver, der har opgivet universitetsstudiet og står med en eller anden studiegæld, der skal ud og tjene nogle penge og har fundet sig et sted. Og så er det altså sådan i branchen, at der bliver kigget på, om folk de dur. Og hvis de kommer ind og er parat til at tage fat, så bliver de hængende, og hvis ikke, så smutter de. Og vores mestre og vores kollegaer har det altså sådan, jamen, du spørger ikke efter straffeattest, eller du spørger ikke efter specielt meget, hvad du har lavet tidligere. Du spørger efter, om du har lyst til at tage fat. Og det har betydet meget. Især for nogle af de der unge rødder, som ikke har fået andre chancer. Der er det en god branche. Kan du tage fat, så er du velkommen. Og hvis ikke du gider knokle sammen med kollegaerne, så ja. Vi gør nogle ting. Sådan udefrastående kan det godt virke, som om vi er sådan nogle fandeste vildbasser et eller andet sted, ikke? Og det er jo så fordi, at de ser jo også kun, når det er for eksempel, at de hører med stillads ude i byen, hvor der er nogle uorganiserede, som egentlig har sat det op, og så farer vi ud, og så bliver det jo så selvfølgelig pillet ned, ikke? Altså man kan jo kalde det julenæser eller noget andet. Og det er jo selvfølgelig fordi, at vi render rundt her og så siger, nu synes vi, det kan være nok. Det kan være nok med, at de render rundt og så prøver på at tage os arbejde eller ikke? Altså, eller de laver noget lort. Ikke? Men det er typisk fordi, at det er noget uorganiseret, og det vil vi ikke finde os i. Og derfor så har vi også et lille ry, der er, at vi styrer det sgu egentlig meget godt. Ikke? Det kan godt gå voldsomt til, så det kan det jo rent faktisk godt. Ikke? Altså det, sådan, hvis man kan forestille sig, at der er
100 mand, der render på stillads. En stor facadestillads der, som egentlig siger, ned med lort, ikke? Så dribler det jo alle ting ned, ikke? Det bliver bare lagt i nogle store dynger, ikke? Så politiet, de kommer jo erfarne, og de prøver så på at holde os tilbage, og prøver på at holde ro og orden, og den smutter jo noget fra dem, for de kan jo ikke holde 100 mand tilbage. De står 2 politibetjente, eller de står måske 50, det er ligegyldigt, men de har et problem i hvert fald med at holde os tilbage, ikke? Også fordi vi er sådan set ret ligeglade. Ja, vores faglige holdninger er jo i kraft af, at vores fag er sådan, som det er. Altså, det hænger jo sammen. Altså, hvor det er, faget er sådan lidt vildt. Så er vi jo også lidt vilde, sådan når det er vi i vores tankegang. Sådan er det jo. Jamen, du sagde selv, det var besværligt. Jeg gerne kigge på den igen. Det må da godt. Det var det, jeg sagde, der var besværligt. Det var det, du skulle bygge ind over glastaget. Jeg sagde, der skal I lige gå lidt forsigtigt. For alle de ruder, I knækker, dem kommer vi til at betale. Rhododendron, den er ikke besværlig. Nej, jeg har rådet det. Faktisk, så er deres rhododendronbed også. Det er en øjebæg. Det er en øjebæg, så den burde være fældet ned på ruden. Også i klubben har jo også en masse ting fælles, hvor det er, at vi gør nogle ting sammen. Der har vi jo noget, der hedder Fanesfest, og hvor det er, man mødes en masse fag der, og vi konkurrerer med tårtrækning og en vandgang, eller holmgang hedder det vel egentlig, og stabler ølkasser oven på hinanden og ser, hvem der kan bære flest af dem, ikke? Og det er jo sådan set meget skægt, jo, ikke? Man sørger faktisk for, at de der firmaer, man har noget fælles, og det er jo også en del af det, der hedder jobbet, ikke? Altså, hvor det er, godt nok er vi der de der 8 timer, men vi kan også godt mødes efter arbejdstid. Og så er der sådan set ikke meget mere tilbage end omklædning og sundt arbejde. Jeg synes ikke lige, jeg hørte det sidste. Hvor du skal, hvis det er så sundt, så gik det til de syge. Ja. Jeg blev født en morgen. Har vi sådan nogen her til dig? Bunden af min vugge lå mit arbejdstøj gemt. Jeg kendte ingen leg, men jeg lærte at slås. Det gav mig musklerne til at losse de 16 tons. Dagen tak og de er nået, trækker vi dagligt borgerne. For hvorfor lægge planer, og hvad ved jeg? Der er jo ingen, der regner med mig. Så når vi arbejder om sommeren nu, så løfter vi de 10-15 tons. Vi har også haft fysioterapeuter ude at kigge på os. Og de siger, at de der hyppige bevægelser og ensartede bevægelser, som vi har med de mange kilo, at det er det, der slider. At vi ikke kan undgå at slide. Og det er meget hele bevægeapparatet. Det er lænderyggen, det er skuldre og det er albuer. Og hvis man passer meget på sin ryg, så er det knæene, det går ud over, fordi de ting, de skal løftes. Og det er selvfølgelig noget, vi arbejder på. Igen vil jeg mene, at vores rutine, for os, der har været der i mange år, betyder, at vi bruger vippeteknik og løfteteknik. Det er ikke noget, vi bliver undervist i, men altså, vi synes selv, vi kan mærke, at vi bruger færre kræfter på det, end når vi får nogle nye med ud. Og så håber vi så på, at selvom vi løfter de mange tons, at det belaster mindre. Vi har nogle folk, der er inde, og ja, de tjener måske 400.000, og nogle enkelte måske 500.000 om året. Men det bliver der ikke ret længe. Og de er inde for at tjene nogle hurtige penge. Desværre er der også mange af dem, når de stopper, der er slidt ned. Og det er kedeligt, hvis du kun er 30 eller 35 år. Så er de der penge ikke meget værd. Mange af vi andre, vi tjener, ja, 250 til 300.000 om året. Vi er sendt hjem nogle måneder om vinteren. Vi arbejder stille og roligt. Jeg ved ikke, hvad vi arbejder om dagen. 5-6 timer måske. Effektiv arbejdstid, nogle gange mindre. Vi er gode til at planlægge. Vi ikke knokler, for det gør vi, når vi arbejder. Det er man nødt til, men vi knokler ikke hele dagen. Og der håber vi så på, at vi kan blive ved. Vores erfaring siger os, vi har også lavet nogle undersøgelser, at folk i gennemsnit er 7 år i branchen. Og da vi er en hel del af de der 10-15 år i branchen, så er der altså også mange, der stopper hurtigt.
Vi kan også kigge på vores kollegaer. Der er meget få, der er over 50. Og det er simpelthen fordi, det er så hårdt. Og fordi folk generelt knokler alt for meget. Jeg skal også holde ham Olsen i arbejde. Godmorgen. Der er ikke nogen hjemme. Vi snakker meget om Tarzan syndrom i vores branche, og ja, vi ligger nok også under for det alle sammen et eller andet sted. Det er svært at sige, jamen, det gider jeg ikke. Kan du bære så meget, så kan jeg også. For en 10-15 år siden kunne man også blive hånet af kollegerne, hvis man ikke kunne tage fat hele dagen. Det synes jeg heldigvis er ved at være væk. Men den, der mangler, det er altså, at vi selv kan erkende, at selvom han har ben til at kan bære 3 rammer ind i baggården, så kan det godt være, at jeg ikke har. At mine knæ ikke er så stærke som hans. Så jeg bærer altså det, som jeg synes, at min krop kan holde til. Og det er nok det, der er mest tilbage af Tarzan-syndromet. Det er, jamen jeg kan i hvert fald knokle lige så meget, som han kan. Jeg synes heldigvis, vi er kommet væk fra. Hvad så tøsedreng, kan du ikke tage fat? Så er der en 10'er til bussen her. Træd I bare nærmere. Hvad siger du? Det skal han have lov til. Det er lige for, vi skal give ham hjelm på. Ja. Han kan da også godt komme i lære, hvis han gerne vil. Så kan han komme til tops i byfornyelsen. Vores erfaring siger os også, at os, der er startet i en alder mellem 25 og 30, at vi faktisk har færre skavanker. Man måske nok sige, at sådan stor frisk knægt på 18 år, han er færdigudviklet og velvoksen mand og store, sunde muskler, men altså, vi oplever utrolig mange af de der er startet i 18-20 års alderen, at når de arbejder 10 år med det, så har de nedslidende skader. Og der har vi arbejdet på, at man skulle være 25, før man startede i branchen. Det er så ikke realistisk, fordi der er jo mange af de unge rødder på omkring de 20, der går og leder efter et eller andet og skal bruge et godt arbejde. De vil selvfølgelig gerne i gang. Lovgivningsmæssigt kan man heller ikke sige, at man først tager elev eller lærling ind, når de er 25. Det vil være svært at argumentere for. Altså så må man jo, så vil de officielle instanser selvfølgelig sige, at så må arbejdet gøres sundere, for det kan ikke passe, at man ikke kan tage en 20-årig ind. Så vores uddannelse, det hedder, at vi tager ikke nogen under 20. Men vi arbejder i hvert fald på, at folk hellere skal være 25 end 20, så de er færdige udvokset. Men til gengæld, så begyndte de lige pludselig at overskrige. Hvad skal vi med Laudrup? Vi har Olsen! Og kæft, hvor han leveret, mand. Det er jo lige så du fik tårer i øjnene. Nej, jo faktisk. Det gik skide godt i går. Vi har Olsen. Der er så også nogen, der snakker for, at vi skulle være på fast løn, på en fast timeløn. Både for at undgå nedslidning og selvfølgelig også for at undgå den risiko, der opstår, når folk er på akkord for at de arbejder for hurtigt. Jeg synes ikke, jeg oplever, at folk løber så hurtigt for at tjene penge, at det øger risikoen. Jeg synes, at vi er velovervejet, også selvom vi er på akkord. Men det er klart, at der er en risiko for dem, der arbejder mange timer, altså i løbet af en hel sommer, at der kan ryge noget overblik sidst på dagen, hvis du har gået og knoklet 12 timer i stedet for 8 timer. Men det er jo ikke noget argument for at løbe mod akkord, fordi er der travlt i stilladsbranchen, så vil Mest jo altså også bede folk om at arbejde 12 timer på timen. Vi har det jo så også her i faget, hvor det er, vi siger, når der er man der så er kortansat, så er man jo også en fri herre på en eller anden måde, hvor man selv bestemmer. Altså man bestemmer jo selv, om man vil knokle røven ud af bukserne til en bundegård i løbet af kort tid. Eller om man vil tage det stille og roligt pas på sig selv, som vi har valgt her i Sharket, vil jeg mærke. Ved du hvad han skal lave? Han skal bare ned. Han passer jo godt ned. Rigtig sukkerfrit.
Ja, han er nok den bedste rødslikker, der findes i den her branche, tror jeg. Der er nogle stykker. Der er nogle stykker. Skal vi nævne en håndfuld eller to? Men bare kan man godt, når folk kommer forbi, de står og lurer lidt på den der med, at man står oppe i bilen og drikker en enkelt eller to. Og så de så lurer lidt, hvad fanden, det er jo livsensfarligt arbejde, de går og laver det, og hvordan fanden kan det egentlig hænge sammen? Og det mener vi rent faktisk godt, det gør. Altså, fordi vores arbejde, det er rent faktisk rimelig hårdt fysisk. Og derfor så får vi egentlig svedt det meste af det ud. Og det gør vi sådan rimelig hurtigt, fordi vi sveder sgu rimelig meget i løbet af en dag. Du kan godt drikke en øl eller to i løbet af dagen, uden det betyder noget. Især når du flytter en 10-15 tons i løbet af dagen. Tværtimod, så er det sgu dejligt at få en velfortjent bajer, når man har knoklet. Det sætter vi pris på. Vi hygger os med det og har det dejligt med det, og der er heldigvis ikke nogen, der har lyst til at tage det fra os. Vi har det faktisk sådan i branchen, når der er nogen, der snakker alkoholpolitik. Det hedder det jo meget smukt. Og det går jo mange steder ud på at forbyde alt, hvad det hedder øl og alkohol. Ja, det tror vi ikke på. Men så kan folk drikke det i smug, og så ved du ikke, hvem der går og drikker det. Altså, vi tager en bajer, vi gør det åbent, og vi gør det, når vi har lyst til det. Og det har vi helt styr på. Så skal vi også have penge for den derinde. Ja, selvfølgelig. Ja, og så et godkendelsesskilt. Jamen, det sætter jeg op med det samme, ikke? Okay. Der er jo intet bedre, end når det er, man har ind sin arbejdsdag der. Og man så man har lavet sidste lags der, og man så stiller sig op og kigger på det. Og så siger man, det her, det er sgu flot, ikke? Det er sgu godt lavet. Der har der sgu virkelig været kreativt og det eller andet. Og det er faglig stolthed, det er det virkelig. Når det er, man står og kigger på det, så siger man sådan om her, der er ikke nogen faldgrupper. Der er ingen muligheder for, at en håndværker han falder ned. Det er noget med at give sig tid til det sidste. Og så simpelthen gå det efter, og så sige, okay, vi har sat alle de konsoller, der skal på. Vi har sat alle de sparkbrædder, der skal på. Vi har sat alle de fastgørelser, der skal på. Altså simpelthen gjort det færdigt. Så har vi fået det hele med, både på sedlen og på stilladset. Når vi har lavet det der stillads der, som vi nu har sat op efter forskrifterne der, så føler vi så et kæmpe ansvar faktisk for stilladset og dem, der så skal komme. Det føler vi sgu sådan rimelig højt, det må vi nok indrømme. For øjeblikket er det sådan, det er en stor dag, når en af vores kollegaer har været 25 år i branchen. Man får en vase, en helt speciel vase, som der kun er lavet til os fra det kongelige, med byens tårne på. Vi har heldigvis en her i firmaet, der sidste år prøvede det. Og der holdt vi stor fest. Først hele stilladsklubben og dernæst firmaet her, for at fejre ham. Og der har vi vi har 2 kollegaer ud af de 400. Det sker for de næste par år. Men jeg tror, vi er mange, der om 10 år går den tur igen. Jeg håber i hvert fald, at vi er så fornuftige og kan blive ved. Vi tror selv på, at vores krop kan holde til det. Humøret er i hvert fald til, at vi bliver ved med det arbejde. Bygge op forsøg med eksperimenter i rør. Udfordring med plads til både at lytte og spørge. Tænk at turde tør det, som vi ikke tør. Tænk at kunne gøre